Hej alle sammen, velkommen til Spis med hjem. I dag så er jeg ikke alene. Vi har en gæst med i programmet i dag. Jon. Jeg kan kalde dig for Jon. Jon, det er fint. Jon. Ja, ja. Det er en fra Danmark også, som er på ferie her i Vietnam. Mig og Jon, vi sidder herude på sådan en lille café ude på vejen her. Og får os lidt bat xeu. Det er en bat xeu café. Og så får vi også sådan istø her ved siden af, så man kan skylle lidt mere. Jeg har lige sådan en lille overraskelse. Oh no! Oh no! Oh no! The mystery box. Ja, yeah, mystery box. Lad os se, hvad jeg har med til ham her. Så jeg håber, de er levende stadigvæk. De sover. Det er gaven til vores ven. Tak. Kokosorm. Altså, de bider ikke hårdt. Man får sådan en chok. Hvad? Hvor mange kan du spise? En, mand. Ej. Det er godt, vi sidder her og ikke derinde, hva' det? Vi sidder derinde. Det løber væk, mand. Vi går derinde, mand. Vi kommer dem i fiskesovn. Chili. Puha. Hvor ordentligt fedt er det der? Hvad så? Tager du fra? Smider lige et par stykker herinde, så. Værsgo. Eller vil du se mig først? Nej, vi skal se dig. Ej, ja. Du dykker. Heller her. Du er professionel. Du vil lige se, hvordan man gør det først. Altså, det har været meget sjovt, hvis det var min første gang det her, men jeg spiste det her i går på livestream. Jeg kan ikke sige, det er lækkert, men det er mega fedtet, mand. Alt det derinde, det er fedtet. Det lugter også sådan lidt. Ej, det smager ikke godt, mand. Og der er endda hår på det her hoved her, kan I se det? Kan I se, det er sådan små hår på? Så hold hovedet. Hold hovedet, ja. Nå, så er jeg ikke i gang. Nu er det hovedet, det bevæger stadigvæk. Jamen, så er der gerne at prøve dem. Jamen. Nu skal vi se, at Jon gør det. Den bider ikke bare roligt. Jamen, bon appetit. Bon appetit. Det er sådan, som man plejer at sige, chewy. Chewy, ja, chewy. Det er blød konsistens, men er lidt chewy ud i skinnen, faktisk ikke så galt. Nej, vel. Man skal lige over. Ja, du klarer det meget bedre end mig, mand. Første gang, jeg stod bare helt, men du er bare, du får en vej ind og bare igennem der, mand. Det er sindssygt nok. Fød oplevelse. Skal prøves i hvert fald. Det er ikke så galt, som det ser ud til. Men det er i hvert fald ikke min livret. Det er i hvert fald et check it af med min bucket list. Du ved, hvor mange jeg spiste i går. Midt. Fik sådan en halv tønskede dagen efter. Vil du tage en til? Efter dig. De er sgu levende. Du fik sgu lige en chok. Ja, de er fandme levende, mand. Det ser mere slemt ud, end hvad det er. Det synes du, det er fedt? Det er ikke så fedt. Overhovedet. Jeg har faktisk troet, det var mere ægget. Slippery motherfuckers, men vi putter lige ned igen. Vi gider sgu ikke rigtigt. Ja, det var easy, den her. Anden gang ikke så slemt. Nej, anden gang det er ingenting. Du klarer det alt for godt, mand. Jeg regner med at hoppe op på portene, og så bare... Nej. Men dem her, de er blevet sådan lidt svære at få fat i. Der er ingen restauranter her i Saigon, der sælger det. Der serverer sådan noget her. Så det er noget, man skal købe helt ude ved, hvad hedder det, palme... Altså kokoshaver. Man kan kun få det hos spiser her med hjem. Og dem, der vil bestille, så kan vi tage nogle med hjem til Danmark. Jeg kan også godt tage det med hjem til Danmark, ja. Du vil have nogen med hjem? Nej. Det her, vi skulle have haft via Rodan. Ja, vi skulle have vinet. Tanken var lige i starten. Jeg skulle lige... Er der noget, der er værre end det her? Eller... Det her? Ja. Nej. Har du smagt noget, der er mere udfordring? Nej, altså jeg vil sige, det er nok det her, den største udfordring. Den ultimative udfordring. Altså, jeg skal ikke have flere. Jo.
Nej, det kan blive. Det er ikke min livret. Jeg kan godt tage en mere, men... Jeg to mere. Jeg tror godt, man kan spise hovedet også. Jeg skal stadig ikke vente mig til det endnu. Den første gang, jeg kom herhjem, var jeg her i 5 uger. Sammen med mine venner. Så kom jeg hjem til Danmark. Så tænker jeg bare, hvad sker der? Hvor folk henne? Jeg kom hjem en søndag. Det var helt tom. Helt tom. Der var ikke... Det er det med Vietnam. Alle dage er en. Tredje nu. Ah, lad være med at bruge nu. Du er pro nu, der. Så er der ikke mere, der kan skræmme dig. Jeg havde forberedt på det, min tale. Når du så ser dem, så siger du også, at fuck. Edderkopper, så når det ikke det samme jo, fordi man spiser dem, der betyder sig, og så til dig. Nej. Ikke mere. Hvad bliver her de til? Hvad bliver det egentlig? Det ved jeg ikke. Det må jeg spørge dig jo. Altså, det bliver i maven, men hvad bliver de til? Jeg tror faktisk, det er et eller andet billede. Ja, de bliver til biller. Ja, ikke? Der er nogle biller. Nå! Skrænsbassbiller! Jeg har din horn, store krabater, mand. Hvor stor er nogen der? Udvikling, det er 95 dage, så bliver det til Rhinocero. Ja, næsehornsbiller. Ja, næsehornsbiller. Ja. Det er det, det bliver til. Fuck! Så den her, efter 95 dage, så udvikler den sig til det der, der hedder næsehornsbille. Den her. Sådan en kæmpe bille på størrelse med en tommelfinger. Det vidste jeg faktisk ikke. Okay, så det er det, vi går og æder. Det vidste jeg faktisk ikke engang. Ja, der er faktisk powerful. Har du prøvet at holde på den? Der er mange af dem her i Vietnam. De er faktisk rimelig fredelige. Når du holder den, så begynder den sådan lidt. Det kan flytte rundt. Ja. Men du skal have tusind tak for at få de her kokosorer med her. Ja. Det er en oplevelse i hvert fald. Husk at følge Spiser Her med Hjem og subscribe. Og giv det et like, så kommer der nogen på vej til dig. Det var alt for den her video, venner. Kan have det rigtig godt. Vi ses!